Jamen, stort bare skud løs. Jamen, det gør vi bare. Det første er, hvordan startede det? Startede i 1971, da mine 2 gamle chefer de ikke gad studere længere, så tog de til England og købte en masse gamle tegneserier og åbnede en butik. Ja. Kan du huske din første tegneserie? Nej, men jeg kan huske, at min mor kom hjem med Den Mystiske Stjerne i 1960. Og det var den første Nintendo-bum, der kom på dansk. Så det er den første, som jeg kan huske i hvert fald. Okay, ja. Så det var jo herligt. Hvem er så din yndlings Marvel-helt? Det er der ikke nogen, der er. Det er sådan mere tegnere og forfattere, men går efter. Og er der nogen yndlings der så? Ej, det er Jack Kirby. Det er selve granitfældet, som alt andet kreativ kraft er bygget på. Okay, ja. Hvad så med en yndlings Marvel-skurk? Der er også meget at vælge med, men Dr. Doom ligger der højt på listen. Så må man da sige. Han har også sit eget land, så han har diplomatisk immunitet og så videre. Hvor meget Marvel læser du nu? Det er sådan 10 hæfter om måneden. 10, 20, 30, det kommer an på, hvad det er. Men så læser jeg også så meget andet. Ja. Det bliver sådan, det er sådan en stor pærevinding af magasiner, blade, bøger og så videre, så videre. Hvilken Marvel-film kan du bedst lide? Det ved jeg ikke. Der er nogle mange, der er veldig gode. Men Avengers er nok det bedste. Det er jo Joss Whedon, der er helt sved. Og han har jo lavet Buffy, så kan man jo kun elske det. Ja. Synes du, at filmene lever op til tegneserien? Overhovedet ikke. Overhovedet. De fleste superheltefilm er det rent lort, altså. Okay. Men nu er det lykkes ham, der er producent på Marvel Universe Cinema, altså Marvel Cinema Universe. Det lykkedes ham at få fra med Iron Man og frem, så det lykkedes at få nogle ting, der faktisk hænger sammen. Fordi de spørger Marvel, og de har de såkaldte Marvel-arkitekter med til at lave grundhistorien, og de bygger på de temaer, som der har fungeret i 50-75 år i Marvel. I stedet for de andre firmaer som X-Men og Spider-Man og Batman for den sags skyld, som der er ganske rædselsfuldt, der ikke er fattet, hvordan figurerne virker. Så de er bedre end nogen af de andre i hvert fald? De er langt bedre end nogen af de andre. Ja. Kan du fortælle lidt om Projekt X? Jamen, det er jo sådan en gruppe mutanter, og der er i forhold til de fleste andre superhelte, som der får deres egenskaber, så er de jo født med deres egenskaber. Og projektet har været sådan en slags synonym for, hvordan det er at være i puberteten og være et stykke grupper og så videre. Og det er jo altid noget, der er aktuelt i selv det amerikanske samfund. Så hvis man føler sig som et bumset teenager, og man ikke er lige så kært, som man var for 5 år siden, så føler man sig sådan lidt mutantagtigt. Så jeg tror, det er en af grundene til, at serien er så populær den dag i dag. Hvordan ser fremtiden ud for Fantastisk? Altså alle folk, der lever af at smøre informationer på døde træer, de er grundlæggende dømt til undergang. Okay, ja. Du kan se, at avisbranchen og bogbranchen, de betyder ikke andet end at sidde og jamre sig. Ja? Ja, det er rigtigt. Og bogbranchen går stille og roligt nedad, men altså, vi har været her i snart 45 år, og vi er jo nok 45 år til, men vi bliver nok meget anderledes 45 år. Ja. Hvis du kunne vælge hvilken som helst Marvel-karakter, hvilken ville du så helst være? Det ved jeg ikke. Sådan tænker min hjerne ikke. Nej. Hvis du er noget, vil jeg nok være Red Richard, på grund af, at han er den mest intelligente. Ja. Så har vi nogle bonusspørgsmål fra nogle af vores følgere på Mynter. Kommer X-Men tilbage på det danske marked? Nej. Nej. Ja. Og så er der andet et. Hvilken X-Men vil du være? Jamen, så vælger vi Professor X, fordi han er den mest intelligente inden for X-Men. Jeg satser altid på intelligens. Det lyder også fornøjelig. Ja. Jamen, så har vi ikke det var bare simpelthen det. Tak fordi du var med. Ja, så tak.